Holiday S1 træhytte med 2 soveværelser. Holiday S1 træhytten har 3 sæt foldedøre, som gør den særlig behagelig på de varmere tider af året, da de giver dig mulighed for at åbne et stort område på forsiden af træhytten. Disse dobbeltfoldede døre oversvømmer også træhytten med lys og maksimerer dit udsyn inde fra træhytten. Begge soveværelser samt stuen har egen indgang. Begge soveværelser har separate rum, hvor du kan installere badeværelsesfaciliteter og garderobeskabe. Disse funktioner gør denne træhytte fleksibel at bruge som udlejningshytte, sommerhus, kontor eller gæstehus. Alle døre og vinduer er termoruder og udstyret med europæisk fremstillede dør- og vinduesystemer. For at benytte denne træhytte året rundt, vil vi anbefale dig at tilføje vores tag- og gulvisoleringssæt.